Hej, mit navn er Carsten Falkenlind, og jeg har lavet den her lille video, sådan så at man kan se, hvem jeg er, og få et lille supplement til det, der står på sitet. Det skal ikke menes som, at det er en undervisningsvideo, men bare sådan lidt gennemgang af lidt af det, vi eventuelt kan komme igennem i en undervisningssession. Vi vil komme igennem nogle rytmeøvelser, og fingerspil og forskellige teknikker i alle mulige retninger. Der er selvfølgelig også noget teoretisk forbundet med det. Men jeg har gjort det er, at jeg ligesom koger meget af den teori, som findes, ned til en font, kan man sige. Så den bliver sådan nem at føle på, og forholdsvis nem at forstå. For det kan godt være meget avanceret. Jeg synes, det skal være sjovt, det her instrument. Det skal jo gerne være sådan, så man kan kaste sig ud i det, og få mest ud af det hurtigst muligt. Og det er ligesom det, jeg satser på. Rytmer er meget vigtigt, det kommer vi til at gennemgå, og det gør vi ikke bare ved guitaren, men hvor man sidder og bruger sine hænder på sine lår, eller bruger det til guitar, så man har en idé om, ligesom hvad det handler om. Og det er ikke noget, man kan eller noget, det er bare noget, man kun kan blive bedre til hele vejen. Jeg har haft med rytmer at gøre i over 35 år, og jeg øver stadig på det. Også som trommeslager og andre ting, jeg spiller på. Og det er for at få en idé om, hvor simpelt det i virkeligheden kan lyde, og hvor godt det kan lyde. Bare sådan almindelige lejrbålsting. For at få lidt rytme på det. Eller nogle mere avancerede ting. En anden ting, vi selvfølgelig kommer igennem, som jeg sagde før, er sådan noget som fingerspil. Mange de gør det er, at de tager en masse eksempler med, og det bruger vi også i undervisningen. Vi tager nogle ting op, som man ønsker, hvis det er det, man har brug for, af forskellige kunstnere. Kigger på, hvad det er, de gør, og hvordan man kommer frem til den teknik for at kunne lære det. Jeg bruger computer i undervisningen, og det vil sige, at jeg meget ofte for eksempel optager de sessions, vi har i forskellige afdelinger, og dem får man så med hjem, for eksempel på en lille USB-nøgle, som man kan købe, koster ikke så meget. Så er der selvfølgelig den elektriske afdeling, som er også fantastisk spændende, hvor jeg gennemgår, hvis man har brug for det, meget med lyde, hvordan de opstår, hvordan de ser ud, og hvad man kan gøre. Råd og vejledning i den forbindelse, hvis man måtte have behov for det. Improvisation, soloer af forskellige slags. Jeg har, man kan ikke sige opfundet, men jeg har i hvert fald udviklet, som sagt igen, kogt det ned til en font. Den teknik, man ofte bruger. For det kan godt være meget avanceret, når man låner bøger og prøver at finde ud af, hvordan det hænger sammen og sådan. Så jeg har kogt det ned til noget, der ligesom er forholdsvis let at forståeligt. Så man kan komme utrolig langt med, hvordan man ser gribebrættet forholdsvis hurtigt, så man hurtigt kan komme i gang med at fyre den af, hvis det er det, man har lyst til, og det man skal. Så det er en bred vifte af mange forskellige ting, og mange forskellige teorier og undervisningsforløb, som vi kan komme igennem. Jeg håber, det har været brugbart for dig, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses. God fornøjelse. I keep talking, baby.